Tegldagen, den holder vi, fordi vi rigtig gerne vil dele en hel masse viden med hele branchen. Det, man får ud af at deltage på vores dag i dag, det er en hel masse teknisk og nørdet viden, som rækker direkte ind i det arbejde med murværk. Spændende at møde andre fra hele byggeriets værdikæde, som arbejder med tegl, som nørder med tegl. Jeg synes, tegldagen er vigtig, fordi det er vigtigt at vidensdele, så vi sikrer, at alle kender til de gode løsninger, så vi kan bruge dem igen og igen, og at vi også deler de dårlige løsninger, så man ikke gentager de fejl. Mit område er meget genbrug af mursten, og det er faktisk ikke spor nyt, fordi det har man gjort i hvert fald 2000 år. Men det har været glemt lidt en periode, fordi vi er blevet så effektive til at producere nye mursten. Sikre genbrug, og at det går godt. Tegldagen er vigtig, fordi det er et forum, hvor alle kan mødes, som har en interesse i tegl, altså både rådgivere, udførende og også producenterne. Og der er samlet en hel række eksperter, som kan give alle mulige vinkler på, hvad der er nyt og hvad der er vigtigt inden for brugen af tegl. Ja, man får den nyeste viden, og man får også noget viden, som måske kan være overset, måske lidt nørdet, men i hvert fald så er det jo eksperternes bedste bud på, hvordan man skal forholde sig og agere, hvordan man kan gøre det mere bæredygtigt, hvordan man kan undgå skader. Ja, inden for mit område, der synes jeg jo, at det vigtige er at forholde sig til sådan noget som eksponeringsklasser, som er et værktøj til at vælge de rigtige materialer og sikre holdbarheden, så vi også får igen det her bæredygtige byggeri, hvor vi ikke får nogle utidige nedbrud af materialerne. Jeg synes, det her er enormt relevant for at forstå, hvad der rører sig i byggebranchen, i murbranchen og faktisk også i arkitektbranchen. Nogle detaljer i det, der er nogle parametre i det, der er nogle nye vinkler på det, som er meget værdifuldt at få med. Fordi at vi jo arbejder i en branche, som er under hastig udvikling af indre påvirkninger og ydre påvirkninger. Og der skal man jo kunne navigere det landskab og vide, hvad der rører sig. Noget ny viden og nogle informationer for at uddybe nogle ting, man måske ikke har vidst før. Indlægsholderne kommer fra så vidt forskellige brancher, og så vi får den her mangfoldighed omkring hele det murede byggeri. Det, som vi særligt har fokus på i dag, det er, hvor er den danske teglbranche henne i forhold til den grønne omstilling. Men også på den tekniske side, alt det her omkring cirkulær økonomi og kalkmørtel osv.